Morten, den tykker helt vildt. Det er rødhovedet. Ja, jeg skal også sige, han har et stort hoved. Mig eller hunden? Ja, Hvor gammel var det, du var? 23 måneder. Altså jeg kaster den slet ikke. Han skal nok hænge den og komme med den. Men lige snart han er inde med mig, så begynder han at tykke. Så ligesom han har slet ikke fået de billeder, der er, hvad den der afslutning, hvad det er, det betyder. Så det er egentlig det, at bare, altså det der med at få ro. Nu har jeg jo set det jo. Du har lavet en lille smule lytte her, og det er Ja, ikke ja, og så laver, og han sidder, går meget skrå og presser meget i linjen, eller fri fod. Ja, det er jo mig, ja. Han må høre. Du skal ikke tage dig af, hvis du står en hel masse og kigger på. Nej, det er også lige meget. Det betyder ingenting. Nej, lige Pas. Pas. Jeg blev helt bange. Ja, godt være, du sådan. Ja. Angst. Pas. Holder han gerne op og kravle. Ja. Ja. Du laver bare lige en 10-15 slive med, eller fri vi får den her. Du prøver den her gang. Jeg synes godt nok, du har en køn hund, men behøver du kigge på ham? Nej, det ved jeg godt. Det er slemt til at gøre. Jeg prøver lige uden. Du har brugt det lige ud. Jeg prøver. Plads. Det er alt, der er så interessant til den der røverhånd. Okay. Man går simpelthen over der. Har du haft det? Altså, jeg har jo godbidder her og bolde her og... Ja. Og når du starter, så siger plads og går det, vil du gøre det med det samme, kan jeg se det her. Hvad siger du? Du siger plads, siger du. Nej, jeg går altid med venstre ben først. Ja, jamen det er ligegyldigt, men du gør det. Du skal sige plads, og så går du. Du går samtidig med, at du siger kommandoen. Okay. Hvis du lige... Plads. Har du været efter hende med det også? Nej, men jeg kigger da også på min. Hun er da også smuk. Ja, men nogle gange så skaber man også bare sådan et billede af, når man går sådan her. Ja, det er rigtigt. Og i det øjeblik, hvor man egentlig retter op, så får man nogen, der har lidt svært ved at sige, hvor skal jeg så placere? Og så placerer den sig faktisk langt pænere. Ja. Hovedmæssigt, ikke? Og Jo. så kan man få belønning for det i stedet for. Og så kan man jo kigge på hunden på et andet tidspunkt. Derhjemme eller så. Men det hjælper, når hun går med sådan en. Det var også bare lige for at se, om han var anderledes. Eller hvad? Jamen, det var hun. Men det er bare det, hvis det er, du har variation på, og du har mad og bold og bold de forskellige steder. Er der ikke noget, er der ligesom ikke noget, der indikerer, hvorfor skulle han så gå steder? Nej, det er sådan. Ja. Ja.
ikke at dække. Så skal vi tage rapporten. Ja, nu har jeg slet glemt, fordi jeg ikke lige med. Og der er en derovre bare lånt. Nej. Slip. Her. Du kan lønne ham barnet, eller er du... Den er jo ikke noget træk i rapporten, vel? Nej. Det har jeg også prøvet, men det er sådan noget. Jeg har prøvet nogle vagtgrænser der. Altså, jeg begynder at tage i her. Jeg synes, han er lidt for fri tøjler. Det er noget, du er ikke den eneste, der sker jo. Nej, men det er til gengæld også, altså de andre steder synes jeg ikke, han har, fordi der har du egentlig fint styr på ham her. Men når du står med rapporten, altså så virker du usikker. Ja. Du lister den næsten inden munden på ham, og så står, når han så har den, så du tør dårligt røre den. Nej, det er nu ikke så meget. Nej, men det er mere som om, at du søger det gode billede, hvor han ikke skal tykke. Og Jeg bliver sådan. så siger du også det om, jamen, mor har ikke styr på, hvad vi laver alligevel. Altså, der kunne det godt være, at du skulle fortælle ham sådan en gang for alle, så skulle jeg sige, så skulle det egentlig bare blive sødt med det, indtil jeg siger noget. Så du bare lidt, altså, og tillader dig lidt efter ham. Han er jo ikke sådan en, han har ikke lavet et glas om det. Sikker på det. Ja. Men i stedet for at stå og rette på ham, altså det starter allerede ved, når du står med det her. Hvis du ikke har sagt rapport til ham, så du nåede at trøste ham, da han tager den. Fordi hvis han gør det der, sådan her, så er det ham, der har bestemt. Og så skal du til at rette ham, og nej, hold op med det. Så allerede fra starten af, der hedder det nej, det skal du ikke. Skal du prøve selv? Jeg vil også gerne gøre det for dig. Du må godt prøve. Jeg vil gerne se det. Hvis han godt lide, han så hårdt. Du er den første, han bider, eller sådan, når du ikke har lærmen på i hvert fald. Du vil gerne blive for. Ja. Nu prøver du at se at forløbe lige, når jeg siger, han skal holde op med det. Høj! Sådan, kom. Sådan. Nej! Nej. Dygtig. Det var flot. Sådan. Nu er det ikke så svært. Nej! Høj! Kom. Sit. Dygtig. Nu er han sådan lidt mere paf. Så det var der en undersøgelse, nu ham der, han gør på mig. Sådan. Hej. Nu begynder han at fravælge. Så er det det, du kan begynde at lægge noget pres. Nu har du først lagt noget pres ind og sagt, du skal ikke tage den, før jeg har sagt noget. Ja. Og så bagefter siger nu har jeg sagt det, og du skal tage den. Så skal han også gøre den. Nej. Hey. Godt. Sit. Okay. Kom. Kom. Sit. Jeg giver ham ikke en eneste mulighed for at tænke selv eller gøre noget som helst, så har jeg allerede rettet ham. Ja. Og sagt, det skal han lade være med. Sit. Hot. Sit. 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 Jeg kan se, der er slet ikke nogen tvivl i ham, fordi han når ikke at tænke. Nej. Og når han ikke når at tænke, så får jeg belønne ham for det præcis det, jeg gerne vil have Ja, belønne ham for. Nu er det så din tur. Ja. Det er ikke meningen, at man skal stå og dasse ud med den. Det er fordi, at han ligesom lige skal til sit respekt, og så siger, jeg har ikke sagt noget, så det skal du gøre. Ja. Så er du klar til at få den, så er den her, du har fat.